Nu skal vi en tur på Torsøskolen i Aarhus, hvor der hver onsdag aften spilles elhockey. Johan spiller på 3. hold, og vi har fulgt ham til træningen. Du har den der. Jeg hedder Johan Lauritsen, og jeg er 10 år. Johan er ikke som andre 10-årige. Han lider nemlig af noget helt særligt. SMA 2. Og hvad betyder det? Spinal muskelsvigt. Astrolofi. Han er en af bare 75 i Danmark, der lider af den sjældne sygdom. Sygdommen udvikler sig i rygmarven og forårsager muskelsvind. Det er det, der gør, at Johan aldrig kommer til at gå eller stå på egne ben. Men det betyder ikke, at han sidder stille. Dagens træning lægges ud med dødbold, og der er Johan i sit S. Død, Sissel. Sofia, du død. Ja! Død. Ja. Johans træner Christian er også glad for hans tilstedeværelse. Glad fyr, udadvendt fyr. Han er så udadvendt, at man nogle gange skal bede ham om lige at tie stille. Men rigtig hjerteglad dreng, som et godt eksempel for hele flokken her. Elhockey spilles siddende i elektriske stole. Der er 3 personer på hvert hold. En fører bolden, imens de 2 andre blokerer. Det lyder simpelt, men det er det ikke. Nogle gange så kan man også godt blive lidt forvirret. Først så siger man op i angreb. Johan, ned nu. Nej, op. Nej, ned. Nej, op. Den ene spiller siger, at du skal op. Nej, træneren siger, nej, du skal ned. Men jeg lytter for det meste efter, hvad træneren siger. Det er Handicapidrætsforeningen Lavia Aarhus, der udbyder elhockeyen. Sidste måned havde Lavia 45 års jubilæum, og de har kun eksisteret så længe på grund af den mængde frivilligt arbejde, som blandt andre Christian lægger i projektet. Jeg har været herude nu siden april 2009, og det jeg får ud af det er, at jeg får en masse glæde ud af de her børn herude. Handicappede er utrolig ligefremme mennesker, som ikke bekymrer sig om særlig meget. Jeg skal have skiftet batteri igen, den er en streg tilbage. Det eneste, der bekymrer Johan i dag, er der også, når stolen løber tør for batterier. Men så er det jo godt, at man har far med til at hjælpe sig. Nu er du dine ben indenfor. Far hjælper med det praktiske, men Johan hjælper også selv de andre. Og Mia, du skal seriøst, okay? Fokus på bolden. Seriøst. Træningen er ved at være slut for i dag, men Johan kommer helt sikkert igen næste onsdag. For han ved godt, hvad det bedste ved at komme til træning er. At score mål, helt sikkert. Og så er det også det venskab, man har. Det man har. Det er jo helt vildt fedt, det venskab, vi har. Vi står sammen om det her. Det er også fedt. Herlige kammerater. De er bare gode.